Hej folkens. Så blev det jul igen. Selvom det kun er i midten af september, så er de første julegaver allerede begyndt at komme til mig. Ja, det startede med, at jeg sad på Facebook, og så var der en, der oppe i notifikationerne, der havde postet, at hun havde en bon til salg. Og så gik jeg ind og kiggede på hendes bon, og så synes jeg, den var flot. Og så sagde hun, at den har kostet 4.000. Og så tænkte jeg, at det kan da ikke passe. Og så gik jeg ind og tjekkede på den slags bon. Og så kostede den jo heller ikke mere end 2.000. Men alligevel, det gav mig blod på tanden til at komme videre. I den butik der, hvor de solgte de bonger. Og de hed ROOR-bonger. Så jeg ledte efter den ROOR-bong, som jeg tænkte, jeg kunne blive mest glad for. Og så fandt jeg den inde på Grasscity. Billigere end på ROORs hjemmeside. Og så fandt jeg også en taske derinde. Det må være den her. Og hvad var det mere, jeg fandt derinde? Jo, jeg fandt min sanden også en lille vaporizer. Og jeg har tillid til Grasscity. Jeg har handlet med dem 2 gange før. Og de skulle til at stole på, de folk i Grasscity. Og det ser ud til, at de er rimelig smarte og har pakket det hele i tasken. Lad os se, hvad den byder på. Jeg købte jo bare en lille bon, fordi jeg har en lille mund. Og jeg er ikke en slughals. Lad os se. Wow. Prøv lige at tjekke det her ud, mand. Det der, det er simpelthen kunst. Det hele er kunst. Apparatet. Og her har vi så det lille bongapparat. En lækker taske, må man sige. Absolut. Her er der plads til alt muligt. Alt muligt grej. Og så kan man pille den af og... Jamen altså, har du set man? Nå. Men vi skulle vel til sagen. Det er ikke hver dag, man får lov til at pakke ting ud med en hånd. Sådan er det. Men jeg er ved at være ret god til at gøre ting med en hånd. Det er spændende det her. Det skulle så være bongernes BMW det her. Ja. Sådan. Så ser jeg kan finde ud af at pakke det ud med en hånd, uden at slå det i stykker. Ja, det var en... Øj. Så er der lige sådan en lille logo dibedut her. Det er noget skrøbeligt stas, det kan jeg godt bedyre jer. Og sådan en lille en.
hvor der også står ROOR på. Prøv lige at se den ende der. Kan man se det? Kan man se det? Kan man se det? Ja, man kan. Og det skulle gerne passe sammen. Og det gør det. Og så er der den sidste. Den store pakke. Så skal det nok blive jul. Så håber jeg bare, at nissemor hun kommer forbi. Vi kan lave nogle juleleje. Ja. Og den her så Tiny Sista. Den er lige nøjagtig den rigtige størrelse til sådan en lille mand som mig, der skal bruge den til vaporizer. Sådan. Så kan festen begynde. Ja. Skulle vi lige tjekke den her Muad Dib ud også. Der er nogen, der vil være med til det. Er der nogen, der vil være med til det? Nå, man kan bare åbne den her. Uden nogen kniv. Og med en hånd. Det kan være, hvis nissemor kommer forbi, og hun vil være kameradame. Det kunne man jo bare håbe på, at hun ville. Der er lige sådan nogle små gummibånd her, holder den fast. Okay. Prøv lige at tjekke ud det her kunstværk, mand. Hvordan fungerer det? Sådan. Klik. Og så kører man den vel bare rundt sådan der. Og så er der sådan en lille rist. Der hvor man lægger sine sager. Og en lille dut. Hvis ikke at det her det er steampunk, når det er bedst, så ved jeg sgu ikke. Jeg synes det er lækkert det her. Jeg synes det er rigtig lækkert. Så lægger den der. Og så er der en lille æske med. Og nu bliver det svært. Sådan. Tada! A step by step guide. Og jeg ved jo godt, hvordan det her fungerer. Jeg ved det udmærket godt, hvordan det fungerer. Og se et lille sexy adapter. Og en lille sexy lader. Og 2 nye batterier. Og en ny skærm. Øj, det er også et fint pokerværktøj det her. Og en lille pensel. Det er der det hele. Tak Grasscity. I har endnu en gang vist jer fra jeres bedste side.